Et hat-trick i den første kamp imod Kolding på 6-37 minutter og tænkte, det kan jeg gøre bedre. Var altså ikke. Som prøver at spille sig ind i opgøret. Og i USA, der er det jo sådan, der er jo Det er selvfølgelig fuldstændig afgørende. Og har været jo den her til at rode faste spids for B93 til den her sæson. Det er ikke så tit, jeg snakker om mig selv. Men det skal du gøre nu. Jeg synes selv, at jeg også har rigtig meget fysik og kan være med på banen. International. Det er meget USA, ikke? Ja. Det er nærmest udelukkende USA, som jeg forstår det. B93 start på kampen, den er blevet stækket en lille smule af Brøndby, mens vi har stået her til. Ja, altså lige nu er de jo højt igen, og det viser... Ja. Christian Mørk, som man kan høre i baggrunden. Hele på den halve tid. Så handler det jo om at få opbygget en rivalisering på kvindefodbold. Childers bold i dybden så ud til at være på egen banehalvdel. Godt løb af Butt. Når man lige har fået en lille sovsekande. Nu en lang bold frem, og der er altså køligt til Finson Pau. Den bliver lige taget ned med dunken, og så er der ingen problemer for Brøndbys thailandske målmand, som jo er det er noget, der vi har selvfølgelig gjort i mange forskellige måder, men det er dejligt at se, når man kan sætte hold sammen. Skulle være i spil derinde, så har det faktisk været rigtig flot. Det er til gengæld en rigtig, rigtig god aflevering, hvor er det dog tæt på. Hun får prikket den. Altså, jeg må bare sige, at det kommer til at lyde som om, at man har meget lave forventninger til folk, og sådan skal det ikke være. Men jeg tror bare, at når man er anden keeper... God bold i dybden her. Kæmpe chance. Nej! Vi starter faktisk turneringen i morgen, så jeg vil rigtig gerne have været der. Men det er jo sådan med det der visum. Det kan godt trække ud, og det har det gjort. Spark til HB Køge her, Samantha Chang, kanadieren, ind over med den. Der kommer i hvert fald nok luft under Tiffany Son Pau. Flot op og får grebet den der. Olivia Garcia igen på bolden, og med en afslutning med venstrebenet, som... Og det er Gray til gengæld med hjørnesparket her. Kommer rigtig godt ud der. Son Pau. I anden division, der er nogen, der spiller i lokalserien her, hvor vi skal se, om vi måske får reduceringen for OB. En stor redning af Tiffany Son Pau. Får grebet ind af 2 omgange her, den thailandske keeper, der altså virkelig har lidt... Af ligaens allerbedste spiller, OB's nummer 15 Baut der, som igen kommer igennem, og egentlig gør det rigtig flot og prøver at gå dybt i bolden, ikke? Men... Og Son Pau, jeg synes altså, hun er god.